Nej! Nej! Der! Det var så lort! Skal vi løbe op der igen? Sådan. Hvor er vi? Hvor er vi? Ja, 3, 2, 1. Jeg tog ikke til. Oh my god. Hvad var du? Hvor hopper du ud over? What? Nej. Var det overhovedet nødvendigt, at I kæmpede med den nede? Ja, hvis vi skulle ud, slå sådan en blokeret dør. Hvad så du? Hvad så du? Hvad laver den? Hvad var det du så? Så I den ikke? Nej. Hvad var det? Hvordan gik den, mand? Hier war noch ein Schlüssel. Okay, ich geh hier lang. Ich will da auch noch gehen. Das ist der coole Weg. Ich geh mal nach unten. Ah, da ist ein Flower Man im Raum. Hey, Tom, lass uns bitte. Fuck. What the fuck, boy? Er det nu? Derude. Ja. Ja. Oh my god. Oh my god. Finish it. Så. Gør det, Tom. Der, du må gerne nakke dem nu. Ja, hvor er det godt. Ej, hvor er det smukt. Ja, hvor er det godt. Hvor fanden kører han hen? Du er blevet kigget? Og du er blevet kigget, okay. Er du der, Pømmand? Jeg går lige op og rydder op her med resten. Jeg tror du på deres. Nej, Ulcho. Спасибо. Третий, иди Его нахуй. кикнули, его кикнули. Не ссы, не ссы. Åh, de er sure, mand. De er sure. Er de? Ja. Тимки. Hvad? Det er jo Sağda 238 yön MG sağ var.
Ağzıma bomba attı adam, bomba attı. Gidiyorlar oradan. Beyler şu radyonun içine girin, içinden çıkmayın. Helalsin. Carbon olduğu yere mi saklayayım şeyi? Radyo savunuyoruz bak, geyli atıyorlar. Senem. ASB. Nej, det var ikke nok, det er ikke nok. Nej, kan I nu næs, mand? Luk, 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 luk. Luk det døren. Jesus. Jeg bliver bare fucking kebablet. Whoa. Hey! Hey, what the fuck? Tom! Tom! What the fuck, man? Don't do that shit! Tom! Tom, you fucking wally, don't do it! Say no to me. Tom! Tom, get the fuck away! Tom! Jeg har sgu set videoer af det her spil. Ej, mand. Du skal bare gøre, hvad Jeg du siger. tror du, jeg er dum, eller hvad? Du skal bare gøre, hvad Ja, du siger. en lille smule. Hvis vi lyder rigtig smart, så vi gemt de her ting, så vi har til den næste quota. Så vi bare lade være med det. Bare lade være med selv resten. Nej, okay, det kan godt Vi skal til. bare have penge. Ja, Vi skal bare have penge. Altså, jeg ved godt, jeg ved godt, at det er mest profitabelt for jer. Nej, gutter, gutter! Jeg ved godt, jeg er grunden til, at I får alle jeres penge, ikke også? Men altså, det behøver ikke gå ud over mig. Bare gå ind til døren. Ja, bare... Ja, det kan jeg, når den er åben, vel? Okay, behold den der, sådan så Jack kan pege, hvor Mads var. Ja, sandt. Nej, jeg kan ikke tage den. Jeg kan ikke tage den. Du trykkede. Tom, det er din skyld her. Jeg tænker, at jeg løber hen og river leveret, og så smutter det. Der er også en giant. Ja. Oh my god. Ja, Vi får så mange bank med den skov, det er helt sindssygt jo. Kan du vente? Nej, jeg skal have ham nu. Der kommer en der. Er du klar? Ja, skynd dig. Negro. Hvorfor siger jeg negro? Ja, jeg er tilbage igen. Hvordan står det til hernede, gutterne? Derovre. Nej, ikke igen! Han er så dum, mand! Jeg sværger, han er så dum! Måske har vi ikke nok penge på grund af dig, der død. Ja, nej. Og nu skal vi ikke sælge lige så meget. Hvad? Gutterne, stop. Nu er det, vi skal ikke sælge alt for meget, fordi nu får vi en dyr fine, fordi masser er død. Ja, de to ting, prøv lige at drop den lige. Drop de to ting. Prøv at se der. Den har ikke en pris, du kan se. Den har den ikke 80 i værdi, den der? Det tror jeg. Så det Jo, og så den der, jeg tror det er lige nok. Jeg tror lige præcis vi rammer til quarter, og så flyver vi. Ja, fordi hvis vi rammer lige præcis de 130, så lad os hellere, fordi nu, jo mere vi sælger, jo... Er han dum? Er manden dum? Nå. Hov, der har vi Mads. Hvad det? Hvad var det? Ej. Okay. Følg med stemmen, kom her. Følg efter min stemme. Følg efter min stemme, din fucking svand.
Ej, hvad laver han? Løb! Bare kom her, hvad løber I for? Der var 2 af dem, mand. Vi har allerede loot for 300 kroner. Flyv! Hvad laver I? Er I dumme? Det er Mario. Oh my god, man. Ja. Ja. Sådan der. Slap vi for ham. Ja. Bang. Fuck! Lad være! Fucking lad være! Lad være! Hvem er det nu, der har bukserne på, hva'? Hvad? Hvem er det nu, der? Kom, stil dig herover i den her. Jeg giver dig bare. Hvorfor? Det siger det. Let's go! Shut on. My. We have no items though, so we're kind of cooked after this. Oh wait, fuck! Oh! Let's go! Shut on. Så du vogter Coilhead, og så kan jeg lige prøve at se, om jeg kan finde noget loot i nærheden. Ja. Oh shit, det var Nutcracker, jeg er stadig i live. Oh fuck. Oh shit. Jeg er så fast! Oh my god, jeg så fast! Nå, Nutcrackeren er der. Nutcracker. Ej. Jeg måtte bare ikke ske. Der er en, der er turrets over det ene. Fedt! Jeg har fundet 6 turrets indtil nu. Stærk, find nogle flere. Nej. Der er et 7. Der er en 8. Okay, jeg er færdig. Hvad har du købt? Hvad har du købt? Ikke noget. Hvad har du købt? Ikke noget. Hvad
Er du købt? Bro, yes. Jeg vidste, mand. Jeg vidste, jeg kunne ikke stole på dig, mand. Begynder at gå tilbage igen. Tror du bare, jeg går ind? Ja. Nå, hvad det fire exit? Der var sådan en lysting, der tager jeg det. Ja. Den var meget værd. Sikker lige, er der noget loot her? Det er der ikke, nej. Jeg fik et chok! Jeg tror, det er nogle gange mere held end forstand, det er, at vi faktisk overlever. No. Der er no way. Når vi overlever. Pas på, Ejles, ikke gå op, ikke gå op. Åh! Fuck! Where's this where other guy? Where he at? He died? He dead. The other guy is dead. Get his body. Get him. Oh. Get him. Wait, what? No, he's... Oh! Aber Jungs, er kann um uns fliegen, ne? Gleich kriegen wir Nachrichten. Komm! Der wird nicht drin sein. Hier ist er! Er ist hier! Er ist hier! Wow! For helvede, regenerere det! Pas på, regenerere! Nej! Nej, hvad fanden? Du kunne have tjent sådan 30.000. Hvad kunne jeg? Du kunne tjene sådan 30. Kan ikke lige kick ham? En af mine venner vil gerne være med. Nej, kick ham. Han kaldte mig kraftedeme med... Han kan også godt de små børn. Lad lige de voksne tale en gang. Jeg tror, de er ved at finde de små piger frem. Tak. Eller hvis det ikke var, hedder det. Så hvis vi kan gå tilbage og finde på dem. So laggy, bro. So laggy. Oh, yeah. Yeah, I So no one has a Stop! Why would they die off the path? Take it off. He can't get off! Oh my god, what is this guy doing?
Oh! Haha, multi-kill, what the hell? Que prestar, que prestar. Det er jo ikke for en ting, mand. Hvad er det? Hvad gør det? Stop hængen. Den ser farlig ud, den her. Hold nu kæft, lad mig nu fuck med. Holy shit! Hvad er det der? Nej, du skal ikke komme herind! Lever det? Nej, altså også. Nå, vel, kan den ikke komme herind? Nej. Men så? Ja! Jeg kender et monster, der gerne vil have ham. Oh shit! Nej. Vi kommer ind! Hvor er Philip? Nå, den kan simpelthen ikke komme herind. Philip, kom nu ind! Philip, klør forbi den! Kom ind, mand! Kom ind! Klør forbi den! Nej, hvem har Og Philip, prøv at holde den her. Rock, er du klar? Okay. Du slår til den. Okay, pas på Philip, det er et eksperiment. Holy shit! Kom.